Jeg skal nu bevise bevis nummer 1, forskriften for, når man kender koordinaterne x1, y1 og x2, y2 på grafen for en eksponentiel funktion, at forskriften for funktionen er fx er lige med b gange a i x. Bestemt ved a, hvor at x i anden minus x i første kvadratroden af y2 over y1 er lige med a, og at y1 over a i x1 er lige med y2 over a opløftet i x i anden er lige med b. Formen for en eksponentiel funktion, den er y er lige med b gange a i x. Og derfor ved vi også, at hvis vi har det her punkt x i anden, y i anden, så har vi formlen y i anden er lige med b gange a i x2, opløftet i x2. Og ligeledes så har vi også formlen for punktet x1, y1, hvor at formen så er y1 er lige med b gange a i x1, opløftet i x1. Når vi skal bevise den her formel, at a sådan der, at a er lige med x i anden minus x1 kvadratroden y2 over y1. Så har vi de her to punkter, vi har valgt, som vi har formlerne for, og vi dividerer de her to formler med hinanden, og det gør vi ved, at vi siger y2 over y1 er lige med b gange a i opløftet i x2 over b gange a opløftet i x1. Og det første vi kan se er, at b går ud med hinanden, så det fjerner vi med det samme, og så nu har vi det, der hedder y i y2 opløftet over y1 er lige med a opløftet i x2 over a opløftet i x1. Vi vil gerne have samlet det nu, og derfor der bruger vi nu det, der hedder potensregnereglen, som er a i m'te over a i n, og det er lige med a i m minus i n. Og det her, det er det samme på grund af vores rod er ens. Og det vi gør nu, det er, at vi kan lave y2 over y1, som så er lige med a i opløftet i x2 over a opløftet i x1. Og det kan vi så lave om til, at der står nu y2 over y1 lige med a opløftet i x2 minus x1.
Og vi så gerne nu gøre sådan, så vi isolerer A, og det gør vi ved at tage kvadratroden af x2 minus x1 på begge sider af lighedstegnet, og så kommer formen så til at se sådan her ud. Og det vi kan se her er, at x2 minus x1 i potens og kvadratroden af det går ud med hinanden. Så det der er tilbage, det er, at a er lige med x i x2 minus x1 kvadratroden af y2 over y1, som så er beviset. Det næste, vi skal bevise, det er formlen for, hvordan vi finder b, som hedder, at y1 over a i x1 er lig med y2 over ax2. Eller a opløftet i x2. Vi har igen formlen for punktet, som er eller x1, y1, og der har vi formlen igen der, som er y1 lige med b gange a opløftet i x1. Her der starter vi med at isolere b. Her i ligningen, eller i forskriften. Og vi isolerer b ved at dividere med a opløftet i x1 på begge sider af lighedstegnet. Så der kommer til at stå y1 over ax, eller a opløftet i x1. Og det går ud med hinanden, og ja, så det er så den færdige formel for b. I bevis 2, der skal bevise forskriften for forskriften for en potensfunktion. Og det er ud fra, at vi så har de her koordinater på grafen. Og forskriften for en potensfunktion er fx lige med b gange x opløftet i a. Og b er bestemt ved, at den er lig med y1 over x1 opløftet i a. Og a er logaritme gange y2 over y1 over logaritme x2 over x1. Vi starter med at bevise forskriften for a, som er, at vi har y1, som er lig med b gange x opløftet i a, og y2 er lig med b gange x opløftet i a. Vi tager nummer 2 ligning her, og dividerer med nummer 1, så det ser som er den her. Så den kommer til at se sådan her ud. Vi forkorter med b, og det gør vi til at starte med, så der står x i anden opløftet i a over x i første opløftet i a. Så har vi en potensregel, der siger, at det er en brøk, og både tæller og nævner er opløftet i den samme eksponent,
Og det vil sige, at vi må sætte den her eksponent uden for en parentes, så der kommer så til at stå y i anden, opløftet over y i første, som er lige med x i anden, opløftet i a, over x i første, opløftet i a, lige med x i anden over x1, opløftet i a. Så skal vi have isoleret a, og så starter vi med at tage logaritmen på begge sider af lighedstegnet. Så det kommer så til at se sådan her ud. Så vi har logaritmen gange y i anden, eller y2 opløftet over y1, som er lige med logaritmen, som er x2 opløftet i a over x1. Og så bruger vi en logaritmeregnal, så forskriften den ser sådan her ud nu. Og vi isolerer så a, og så har vi beviset her. Nu skal vi finde forskriften for at finde b i en potensfunktion. Og vi kigger på nummer 1, ligning igen fra tidligere, som er y1 lige med b gange x opløftet i a. Og vi mangler nu bare at finde b, så vi isolerer b i ligningen. Så den så kommer til at se sådan her ud. Så vi får b lige med y1 over x1 i opløftet i a.